tror jeg, kan blive bevæget af det europæiske projekt. Nej, nu kommer der øl. Og jeg har låst døren. Ja, du må aldrig låse døren for en fadøl. Det er jo en kapitalbrøler. Fredag 24/7 præsenteres i samarbejde med Gastro og Bar Nytorv 11. Hej Jens. Hej. Velkommen til fredag 24/7. Tak skal du have. Det er fedt, du kunne komme. Vi sidder i... Er det Fed Fredag? Nej, det er fredag 24/7 hedder det. Nej, jeg har aldrig været med i Fed Fredag. Det er jeg faktisk skuffet over. Har du ikke det? Nej, jeg var aldrig med i Fed Fredag. Det var bare dig og Tuller, der kørte det. Det var en kæmpe skuffelse. Det er det eneste program ud over bingo, jeg aldrig har prøvet at være med i. Hvorfor var du aldrig med i det? Det ved jeg sgu ikke. Der var ikke nogen, der spurgte. Nej, fordi jeg troede nok egentlig, jeg rendte rundt, og jeg troede nok egentlig, jeg var mere voksen end alle andre. Du var jo også sportsnørden. Ja. Det har ikke en skid med Rick Astley at gøre, eller noget, vel? Nej. Nej, det er det. Vi sidder i Nytorv 11's lokaler her i Viborg. Du er selv fra Viborg. Har du været her før? Ja, det har jeg faktisk. Ja. Også før det hed 10:30. Okay. Der var sådan en vinbar på et tidspunkt. Det var faktisk også meget hyggeligt, men det kunne jo desværre ikke rigtig gå rundt, tror jeg. I hvert fald så overtog Kim Bakjo, som han overtager alt det, der ikke helt kører. Ja. Og så får han jo et eller andet ud af det. Og, ja, det er rigtigt. Og det er jo egentlig meget fedt, at der er nogen, der kan det. Det er bare nogen, der kan. Så vi ikke bare står med tattoo-butikker og tomme lokaler. Ja. Jeg er glad for, at du har tid, fordi at, jeg var faktisk lidt nervøs for, at du måske var blevet minister i mellemtiden, fordi næsten alle politikere i Danmark er jo nærmest blevet minister her for det sidste. Ja, eller også troede de skulle være det. Er du nogensinde Men jeg er jo ikke politiker. Er du nogensinde blevet spurgt om du har lyst til at være minister for et eller andet ministerium? Nej. Hvilket ministerium skulle det være, hvis du skulle være minister? Det ved jeg ikke. Da jeg var meget ung, der drømte jeg måske nok om, at jeg godt kunne tænke mig at være kulturminister. Fordi det er jo alle de områder, jeg interesserer mig for: litteratur, sport, musik. Så det synes jeg egentlig passede meget godt. Men så var jeg jo politisk ordfører i frygtelig mange år for Anders Foghs regering, og fandt jo ud af, at det var jo rent politisk var det jo en langt mere interessant position at have, fordi man kunne sætte en dagsorden, og jeg fik faktisk bred indsigt i alt fra miljøpolitik til energipolitik til kulturpolitik og så videre. Og det gjorde sgu nok, at hvis jeg egentlig skulle pege på noget i dag, så ville jeg ikke engang vide det. Ja. Nej, okay. Ikke den nye udnævnte position som, europaminister, det er ikke noget, der sådan trækker lidt i dig. Jo, men det er jo det bliver jo sådan en kontrafaktisk diskussion. Marie Bjerre, der er den nye europaminister, hun har jo været ansat hos mig i Europaparlamentet i 2,5 år. Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Så hun har da lidt en ballast. Derfor, det er jo, så du har nærmest udlært hende, eller hvad? Det har du simpelthen. Ja. Du har både været... Det siger hun i hvert fald selv. Hun siger jo, at jeg var hendes store inspiration til at gå ind i politik. Det er jo sådan, det er. Bag enhver stor kvinde, der står der en mand. Ja. Er det ikke sådan, jo. Er det politisk ukorrekt? Det er det sgu nok. Du har både været sportsjournalist, radiovært, folketingsmedlem, medlem af Europaparlamentet, du har haft reklamebureauer, du er fodbolddommer, og du har deltaget i underholdningsprogrammer på tv og sådan noget. Og lige nu, der er du administrerende direktør i Europahus Mariagerfjord. Det skal vi vende tilbage til om et øjeblik, fordi at, jeg kunne godt tænke mig at vide, alle de ting og alle de kasketter, du har haft på igennem årene, hvor er det så, at der har været mest Jens Rohde DNA? Det tror jeg sgu, der var på Radio Viborg. Det er jeg kan jo godt lide den sang med Tina Dickow, hvor hun synger: du kan godt tage pigen ud af Aarhus, men du kan ikke tage Aarhus ud af pigen. Og det er jo sådan et meget godt billede på, at det du er, det du kommer fra, det kan du egentlig aldrig sådan helt slippe. Ja, man kan prøve. Inderst inde, der er jeg sgu nok stadigvæk bare en helt almindelig, simpel sportsglad sportskommentator. Nu har jeg ikke en mikrofon og sidder og være kommentator i, men du kan jo spørge Katrine, min kone,
om ikke det er virkelig anstrengende at sidde og høre på mig. Det kan jeg forestille mig. Jeg Liverpool derhjemme. Men det er da trods alt bedre end i gamle dage, hvor folk skulle høre det i radioen, hvor der var rigtig mange, der var tvunget til at høre det. Ja, det er rigtigt nok. Sådan kan man også vende det. Du er som sagt administrerende direktør i det der Europahus Mariager Fjord. Og på jeres hjemmeside, der står der, Europahus Mariager Fjord har til formål at fremme den europæiske demokratiske samtale og samtale om europæisk demokrati. Det er fine ord. Har det europæiske projekt efter din mening udviklet sig i den rigtige retning? Det er jo et betinget ja og et betinget nej, og det er et både og. Når vi lavede jo et folkemøde som i maj måned, og det var ligesom hovedopgaven, som jeg fik, da de ringede til mig. Det var, at jeg skulle få et folkemøde op at stå, og der kom jo så 30 EP-kandidater, og hele regeringstoppen, alle partiformændene var der, og så var der Shubidua, og Birthe Kjær, hun kom ikke, fordi hun fik ondt i halsen, men ellers så havde vi masser af fed musik, og det blev faktisk en folkefest, selvom vi lavede noget EU-politik. Jeg ved jo som tidligere EU-politiker, at der kommer ikke nogen, hvis det er sådan, at du siger, at du kun byder på EU-politik. Nej. Og det er jo måske en af problemerne, det er, at den europæiske diskussion, og det at forholde sig til europæisk politik, er meget fjernt. Jeg tror faktisk, der er flere, der følger med i kampen mellem Trump og Kamala Harris. Jamen, det tror jeg, du er fuldstændig ret i. Jamen, det er der ingen tvivl om. Folk, der følger med i, hvad der sker i Bruxelles. Ja. Og det kan man jo også bare se på medierne, fordi da jeg sad i Europa, altså mens jeg har jo siddet 13 år i Folketinget, og jeg sidder 7 år i byrådet, og jeg er aldrig kommet ud af et forhandlingslokale i Danmark, uden at der har stået en horde af journalister og ventet på, hvad vi havde at sige efter en forhandling. Aldrig. Nej. I de 10 år, jeg sad i Europaparlamentet, der er aldrig nogensinde kommet ud af et forhandlingslokale, hvor der har stået en dansk journalist. Og det er jo en fortælling om... Det er bare ikke sexet. Nej, men det er sgu nok, fordi... Dels har det noget at gøre med, at beslutningsprocesserne er noget mere komplicerede, end vi er vant til at håndtere i Danmark, fordi vi ikke har det, der hedder et tokammersystem, et føderalt system. Det springer vi lige lidt henover. Men jeg tror bare, at for mange bliver den diskussion, der handler om EU, man ved godt, at det sgu et eller andet sted nok er vigtigt, og det giver sig velstand, og det der indre marked, det er nok også en god ting. Men det er simpelthen for teknokratisk til, at det bevæger det enkelte menneske. Jeg er jo egentlig få, som tror jeg kan blive bevæget af det europæiske projekt. Nej, nu kommer der øl. Og jeg har låst døren. Ja, du må aldrig låse døren for en fadøl. Det er jo en kapitalbrøler. Nu går Esben hen og åbner døren. Så vi kan få en øl. Det er vigtigt. Det er jo mig. Det er jo... Jeg er sådan en seriøs type. Jamen, fredag, der skal man jo have... Skal man have en fredagsøl. Lille fredag. Ja, lille fredag. Det er... Tak. God nat. Tak for det. Tak for det. Nå, men skål. Skål. Ja. Så du mener, at han er god? Det er dejligt. Du mener simpelthen, at det europæiske samarbejde, der er stadigvæk nogle kæmpe store ting, der skal løses, eller hvad? Eller er det bare, nu er det bare... Jamen, det er der jo også i samfundet generelt. Ja. Og spørgsmålet er, hvor man løser de ting bedst, fordi vi har jo også hele tiden i Danmark en masse udfordringer, der skal løses. Ja. Og har vi det i Danmark, så har man det også andre steder. Og mange af de ting, vi står med i dag, det er grænseoverskridende, fordi man jo i sin tid besluttede sig for, at der skulle være fri bevægelighed for varer, tjenesteydelser, personer og kapital. Og det har givet os en masse velstand, men det giver os også en masse udfordringer. Alt det, vi diskuterer med vores børns brug af teknologi, og hvordan det påvirker dem, og hvilke ting man må, ikke må, kan, helst ikke skulle kunne,
fra tech-giganternes side, det kan vi jo ikke regulere i Danmark. Det giver ikke nogen mening. Nej. Og der er man, hvis man kunne lave en stærk fælles europæisk lovgivning, og det kan man faktisk godt, og noget af det er jo også blevet gennemført, så står vi jo langt stærkere på global plan, end hvis vi sidder her hjemme i lille Danmark og tror, at vi kan styre resten af verden. Det kan vi ikke. Er det kun mig, eller har du det også sådan, da England trådte ud af EU, at det var en katastrofe? Ja, det er... og uforståeligt også på mange områder. Jamen, det er... Det er noget af det dummeste, jeg har set i min levetid. Og den kapitalbrøler, det har været for briterne at melde sig ud af det europæiske samarbejde, er jo opstået på baggrund af en løgn, som blandt andet har været mulig kvæg den måde, man har bygget algoritmeverdenen op på. Og det er jo for demokratiet et kæmpe problem, hvis den politiske debat kan få lov til at udfolde sig på baggrund af løgne, og på baggrund af, at man går ind og registrerer folks følelser, og så direkte kan gå ind og påvirke dem på den måde, og kun give dem de oplysninger, som bekræfter deres fordomme. Fordi så er der ingen af os, der nogensinde bliver klogere. Det er det, man kalder det ultimative mainstream. Altså, jamen, det er jo helt... Du kan jo ikke, så kan du ikke få du kan ikke få nye holdninger ind i folk. Du kan ikke diskutere noget, du kan ikke debattere noget, fordi alle har deres egen lille verden, som de lever i. Og det er vanvittigt farligt. Ja. Det er vanvittigt farligt, hvis vi ikke giver os selv i enhver politisk debat muligheden for at blive klogere. Fordi, jeg kan huske, jeg har ofte sagt til Inger Støjberg, når jeg har diskuteret med hende, fordi hun meget... Inger kan godt lide at bruge udtrykket, jeg siger bare tingene, som de er. Og så siger jeg altid til hende, nej, Inger, du ser ikke tingene, som de er. Det lyder nærmest som om, det er fakta. Du ser tingene, som du ser dem. Ja. Og det skal vi altid huske. Ja. Vi kan ikke gøre andet, end at sige tingene, som vi ser dem. Og så skal man huske på, at der er måske andre, der ser det på en anden måde. Og det er jo den... Det er altså meget fristende i enhver diskussion at sige, men det er jo sådan, det er. Ja, men vi er... Og det er måske en del af den manglende dannelse, som er, skråstreg ikke er i dag, nemlig at vi kvæg den måde samfundets informationsstrøm er på, så er vi simpelthen ikke dannet ind til det, der hedder dialektik, som er en vigtig opdragelse at få, hvis et demokrati skal fungere. Det er erkendelsen af, at en og samme situation godt kan have to sandheder. Ja. Men nej, det er ikke tidstypisk i hvert fald, at det er sådan, det er, for sådan er det slet ikke. Ja. Nej, det er jo en ja. Det er faktisk en udfordring. Ja, det er det. Jeg har 10 spørgsmål, og nogle af dem må du gerne bare svare ja eller nej til, og nogle må du også gerne svare pas til, og nogle må du gerne uddybe. Vender du nogensinde tilbage som full-blown politiker? Det tror jeg ikke. Det er, jeg er blevet spurgt, om ikke jeg ville stille op for Venstre til næste folketingsvalg. Og det meddelte jeg, at efter lange og svære overvejelser, fordi jeg er et politisk menneske, at det ønskede jeg ikke. Og nu er det jo ikke nogen hemmelighed, at Katrine, hun er borgmesterkandidat i Venstre for Venstre her i Viborg, og jeg tror kun, der skal være én politiker. Jeg skal lige have fjernet sådan en myg, der bliver ved med at drible rundt omkring min mund, ellers så ender den i munden på mig. Der skal kun være én politiker i vores hjem. Ja, okay. Ellers så handler det jo ikke om andet, vel? Nej, det gør det måske alligevel, tænker jeg. Det handler meget om politik, men så er det fint, hvis det er sådan, at energien er... Er du din kones spindoktor på hendes borgmesterkandidatur?
Nej, Katrine kan så mange ting selv, at jeg behøver ikke at være hendes spindoktor, men selvfølgelig... Og du er også god til at holde din mening for dig selv, hvis der er jeg er super god til at holde min mening for mig selv. Det har jeg jo været hele livet. Ja, det er det. Det ved du jo godt. Ja. Men selvfølgelig taler vi jo også om tingene, og selvfølgelig har jeg nogle erfaringer. Blandt andet har jeg jo stort set begået samtlige fejl, man kan begå i hele mit liv. Nej, men det er jo en god, det er jo gode lærepenge. Fordi der er jo nogle ting, når du er i en konfliktfyldt politisk situation, som er meget fristende, eller du kan blive følelsesstyret af den situation. Og der har jeg en erfaring at bære med og kunne sige til Katrine, den skal du lade andre tage, eller holde dig lige tilbage på den der, fordi du får ikke noget godt ud af det. Det er, jeg tror, jeg er bedst til at fortælle, hvad man ikke lige skal gøre i den situation. Jamen, det er du også meget erfaring i. Fordi jeg har meget erfaring med det. Ja. Krigen i Ukraine, hvordan ender den, efter din vurdering? Ja, hvis jeg vidste det, så ville jeg jo gøre krav på Nobels fredspris. Så du tror, det ender med fred på en eller anden måde? Det skal det jo gøre på et eller andet tidspunkt. Men hvis der skal være en fred, og det skal ende i fred, så er der jo ligesom... så må man prøve at kigge lidt tilbage på verdenshistorien. Enten så skal man lave total defeat, altså så skal du jo lave det Churchill kaldte den totale sejr, og det er ingen ting midt imellem. Og det gør man jo ikke over for Rusland. Nej. Det ser jeg ikke som en mulighed med de våben, de trods alt har. Hvad er der så tilbage? Det er der, at man bider hovedet af alt skam, og alt det, man selv synes er rigtigt, og går ind til forhandlingsbordet og erkender, at der er nogle ting, som Putin ville skulle have. For eksempel vil han jo nøjagtigt ligesom Jeltsin sagde det i sin tid, en garanti for, at Ukraine ikke bliver en del af NATO. Og det kan man ikke helt fortænke, fortænke russerne i, at de har den oplevelse, fordi rent historisk har Vesteuropa altid forsøgt at... Der er et tysk udtryk fra gammel tid, der hedder Drang nach Osten, altså forsøgt at trænge sig på mod Østen, og det er jo en del af russernes historie, og meget blodig historie, at det har været sådan. Og det er i hvert fald den fortælling, som Putin jo kører derhjemme. Det er jo den evige ekspansionslyst fra Vesten og NATO. Når man sådan kigger på landkortet, så kan man jo godt se, at vi er rykket længere og længere over mod øst. Og det retfærdiggør under ingen omstændigheder noget af det, som Putin har gjort, eller hans fortælling, synes jeg, men den er der. Og hvis du vil have fred, så er du nødt til også at anerkende det, og hvis du vil lave udenrigspolitik, der kan noget, og kan skabe fred, så bliver du nødt til på et tidspunkt at tale med dem, du ikke kan lide, og dem, du ikke deler værdier med. For ellers bliver der aldrig fred. Det er verdenshistorien jo ganske rig på eksempler på. Skål på det. Skål. Jeg ved ikke, om man kan skåle på, men det er jo en... man kan godt trænge til at skylle det ned, fordi det er en hård sandhed. Hvis man skruer tiden tilbage til Tyskland i 30'erne og 40'erne, var der så nogle indrømmelser over for sådan en som Hitler, man kunne have gjort, som ikke havde startet 3. verdenskrig? Nej, det kunne man aldrig have gjort. Men du mener, man kan gøre det over for Putin? Der er nogle ting, han... Ja, det tror jeg, fordi han har slet ikke heller den styrke. Og nu var jeg jo faktisk... Altså, der er mange, der siger, at Ukraine blev invaderet i 2022, men det er jo ikke rigtigt. Ukraine blev invaderet i 2014, da han annekterede Krim
det er jo sådan en lidt fejlfortælling, som er sådan lidt et røgslør over vores magtesløshed i Vesten, fordi vi ikke gjorde noget i 2014, og måske kunne vi have gjort noget allerede i 2014, men der ønskede man det jo ikke, og man havde jo forhandlet 7 år i EU på skrømt med ukrainerne, fordi ret beset ønskede man dem jo slet ikke ind i fællesskabet, eftersom det er et temmelig korrupt land, og det vil i øvrigt fuldstændig omkalfatre den europæiske landbrugspolitik, fordi Ukraine er et meget stort land, og det er verdens største kornkammer. Så der er mange ting i det, hvor vi også bærer en del af ansvaret for, at tingene udviklede sig derhen, at Ukraine endte in between, som en lus mellem 2 negle. Det har vi også et medansvar for på europæisk hånd. Og jeg mener ikke, at man kan sammenligne Putin med Hitler. Det kan godt være, at han er meget desperat i dag, men Hitler havde jo et erklæret mål om at skabe Lebensraum for den ariske race. Ja. Og det medførte jo, at man lavede en decideret udryddelseskrig. Altså, da han går ind i juni 1941 i Sovjetunionen, der er det jo med en klar ordre om, at folk skal udryddes på vejen. De skal ikke tage fanger, de skal simpelthen udrydde russerne. Og sådan en udryddelseskrig er vi jo slet ikke i nærheden af, uagtet at det er forfærdelige ting, der foregår, så er vi jo ikke i en ekspansionskrig, der handler om en bestemt race, der skal have Lebensraum. Det er mere en værdikrig eller en ismekrig. Ja, altså Putin har jo nærmest gjort det til sådan en hellig krig. Det er jo det, alle folk de gør, når de er i krig, så skal de gøre det til en hellig krig, fordi døden skal have nogle smukke årsager, og der er helligheden jo altid det fineste, man kan tænke sig. Men for Putin handler hans... Altså, der er jo flere lag i det. Jeg hører ikke lige til dem, der deler frygten for, at han rykker videre ind i resten af Europa. Han kunne måske fristes, hvis ikke vi er stærke, og det skal man altid være. Men Ukraine er bare et helt særligt land i russisk historie, på godt og ondt. Og det er et meget rigt land, som jeg sagde før, det er verdens største kornkammer, og der er nogle råstoffer, og der skal man ikke underkende betydningen af naturens ressourcer, som man gerne vil have fingrene i. Russerne har altid gerne vil styre det store kornkammer i Ukraine, og det er også en del af fortællingen her. Jeg prøver lige at lysne det hele lidt med et spørgsmål. Hvilken slags musik lytter du mest til, og der må du ikke svare ja eller nej. Jeg lytter til meget forskelligt egentlig. Jeg er jo stadigvæk sådan en, der godt kan lide at høre ABBA og Shubidua. Jeg elsker det. og synge med og det gjorde jeg jo også dengang. Ja. Altså, da jeg var på Radio Viborg, jeg er aldrig gået i studiet på Radio Viborg, uden at have taget en ABBA-plade med mig. Det tror jeg på. Og der hænger jeg jo stadigvæk ved, men jeg kan jo også godt lide, jeg var til en Taylor Swift-koncert, det synes jeg sgu egentlig også var meget fedt. Så hører jeg er faktisk begyndt at høre en del jazz, sådan i den ikke blip jazz, men sådan i den musikalske afdeling af jazzen. Men ved du, jeg blev sgu så træt af alt det ævl, der er i radioen, at fordi jeg synes, der er så mange, der bare snakker, i stedet for at have noget at tale om. Apropos podcast. Ja. Men vi har jo noget at tale om. Men det er en fantastisk ro, når man kører i bilen, og så skruer den over på P8 Jazz en gang imellem. Og så finder man lige pludselig ud af, at
man er blevet gammel. Det siger Katrine jo. Hun siger, hvad fanden er det, du laver, mand? Hvorfor står den altid på PO Jazz? Ja. Jeg siger, fordi det giver mig ro, og jeg har fundet ud af, at der er mange former for jazz, som ikke lige er det der blip musik, som Stig Hartvig Nielsen altid kaldte den, vores tidligere chef fra Radio Viborg, som faktisk er meget behageligt at lytte til. Og der snakker de ikke så meget. Så jeg hører både jazz, og så hører jeg en del klassisk, det har jeg også altid gjort. Og så kan jeg bare godt lide almindelig pop, og vel også, hvad er Dire Straits, hvad vil du definere det? Det er lidt noget rock, er det ikke sådan et blødt rock? Jo. Altså, er det ikke det? Han er jo fandme god på sin guitar. Ja, det må man sige. Hvis du var diktator en enkelt dag for hele jorden, hvis du kun kunne løse et problem, hvilket eneste problem ville du så løse? Kun løse et. Jeg er glad for, at det er et hypotetisk spørgsmål. Jeg kommer jo til at tænke på Bruce the Almighty, film med Jim Carrey. Ja, det gik ikke så godt. Nej, det er ikke en magt. Det der, når du løser et problem, så skaber der 10 andre. Ja. Men enten er det, fordi du ikke synes, der er nogle store problemer i verden, eller også er det, fordi du sidder og tænker på et vist niveau, du sidder måske og tænker, skulle licensen ned, eller skulle... Ja, licensen. Lad os tage licensen. Det var... altså sådan et... Jeg synes helt grundlæggende, at verden og også vores eget rige, lykkelige og fine samfund herhjemme rummer for lidt plads til barmhjertighed. Okay. Så hvis folk vil lytte en lille smule mere til det nye testamente og til budskaberne heri om barmhjertighed og forståelsen, og vi kunne opelske forståelsen af, at vi er nødt til at tilgive, også når det er aller værst og aller sværest, så kunne vi nå rigtig langt. Jeg kan ikke lade mig med at tænke på, at... Så er vi lidt tilbage ved respekten for andres holdninger og meninger og... Jamen, barmhjertighed, det er sådan noget, du skal... fordi det kræver en overvindelse at tilgive noget, som du føler er utilgiveligt. Ja. Men prøv at forestille dig, hvordan verden havde set ud, hvis man bare havde ladet hadet til tyskerne råde efter, at de jo havde været skyld i 60 millioner menneskers død rundt omkring i hele verden med den krig, som Hitler han førte. Da Churchill siger, at man bliver nødt til at opbygge en føderation i Europa umiddelbart efter krigen, og man laver det europæiske fællesskab allerede med de første tiltag i begyndelsen af 50'erne, Kul- og Stålunionen i 54, og så laver man EF i 57, som indbefatter Tyskland. Altså forestil dig, hvilket had, der stadigvæk ligger på det tidspunkt, og stadigvæk er byerne i ruiner, og hvad ved jeg. Det er jo helt vanvittigt, at det kan lade sig gøre, og det kræver jo, at nogen når over på den anden side og siger, at vi bliver nødt til at tilgive. Ikke glemme, men tilgive det, der skete, for at vi kan komme videre. Tænk, hvis arabere og israelere, jøder og muslimer kunne finde ud af det over for hinanden, og ikke altid gå efter det der øje for øje, tand for tand, så kunne vi også nå rigtig langt i verden. Er det så, lever vi i en tid, hvor folk blander alle mulige ting sammen, hvor for eksempel humor og satire er blevet taget som gidsel på baggrund af nogle sådan lidt større ting, der sker i verden? Ja, fordi alting bliver jo taget som gidsel, hvis ikke du er i stand til at tilgive. Ja. Så altså, om det er MeToo, eller hvad ved jeg, altså alting bliver gidsler i et spil, og i nogle bestemte former, og ingenting bliver bedre af det. Det er min påstand. Så det er ikke et problem, som du ser det, at verden bliver mere og mere poleret og politisk korrekt. Det
Eller det er et problem? Jo, det er et problem. Det er et udtryk for, at fokus er et forkert sted? Jamen, det bliver fordi det dækker over en anden... altså, det dækker jo bare over rådenskaben. Altså, vi har jo alle sammen en græn af rådenskab i os. Og jeg plejer også altid at sige, når vi siger, at vi skal bekæmpe racisme, ja, det skal vi. Hvordan gør vi det bedst? Det er ved at erkende, at vi alle sammen har racisten i os. Jeg erkender, at jeg har racisten i mig. Altså, jeg kan også stå i... Altså, alle de år, hvor jeg sad i Europaparlamentet, kunne sgu da også stå der i elevatoren og blive sindssygt irriteret over et eller andet sprog, som jeg synes var grimt, eller jeg synes, at de gør sgu altid sådan, dem der er fra det land, og jeg har det virkelig svært med kineser og så videre, men det kan jo ikke nytte noget, at jeg lader de følelser styre. Man skal overkomme sine egne begrænsninger i forhold til andre mennesker, og det gør du bedst ved at erkende, at de er der. Og hvis vi render rundt og bilder hinanden ind, og forsøger at skabe et samfund, hvor vi skal bilde hinanden ind, at sådan er det ikke, og mænd er ikke nogen svin, og vi er, og manden er ikke liderlig, og manden kigger ikke på en kvindes bryster, når han siger, jamen så lyver vi over for hinanden, og så kan du aldrig løse problemet. Hvis du frit kunne vælge på samtlige hylder, jobmæssigt, hvad er så dit drømmejob, hvis du kunne plukke lige præcis et hvilken som helst job? Er det at være administrerende direktør for Europahus? Jamen, jeg ved ikke rigtigt, om jeg har noget... Du har selvfølgelig prøvet mange ting, så du har været meget omkring. Men er der nogle af de ting, du tænker, hvis det der bliver skaleret op, så er det... Jamen, der er noget, jeg aldrig har prøvet, fordi jeg tog en sproglig studentereksamen, og derfor ikke har haft mulighed for det. Jeg har altid drømt om at være lokfører. Altså, jeg elsker jo tog. Hvad fanden er der med de tog der? Jamen, det er jo min morfar. Han kunne jo fandme hele den tyske køreplan udenad, og han opdrog jo mig til at kunne det samme. Jeg kender alle tyske signalers betydning udenad. Jeg kan sidde, og det er også noget, min familie kan synes er noget mærkeligt noget at sidde og sige, hvis vi kører i tog i Tyskland. Så holder jeg øje med signalerne og siger, det betyder det, og det, og nu kører den vej. Og... Men du er ikke autist, eller? Nej, men jeg har en god hukommelse. Det er sådan en af de ting, jeg ikke har prøvet, men hvis jeg sådan skulle folde ud, jamen altså, jeg vil sgu da gerne være manager for Liverpool, men det giver jo ikke nogen mening. Men du vil lige så gerne være togfører på letbanen i Aarhus, eller? Ej, jeg vil helst være det i Tyskland. Okay, rigtige tog. Jeg vil helst være det på rigtige tog. Ja. Men man skal jo starte et sted. Men det kræver, at man har enten en maskinmesteruddannelse, eller du har en ikke sproglig studentereksamen. Ja, det er rigtigt. Så det er jo noget funny noget, men sådan er det, og det er jo sådan noget gammel fagforeningshalløj, som stadigvæk hænger ved i den branche. Nu kommer jeg lidt til... Men hvis jeg sådan lige skulle bakse et eller andet op, som jeg synes var, altså, som jeg engang imellem drømmer om at komme tilbage til, så er det egentlig at være fodbold- og sportskommentator. Altså, ja. Det kunne sgu noget, fordi det rummer så meget plads til begejstring. Nu kan jeg godt være, at jeg afslører... Som politik ikke gør. Jamen, det er rigtigt. Nu kan jeg godt være, at jeg kommer til at afsløre, at vi ikke måske er helt unge, vi er ikke 20 år længere. Fordi da vi, jeg tror, det var i slutningen af 80'erne, vi mødte hinanden første gang. Og i din lejlighed, der var der det meste, det var faktisk en jernbane, der er sådan svævet over nogle bjælker. Ja. Så det er en gammel passion. Altså, en gammel passion, og jeg er ved at bygge en stor, forhåbentlig fin modeljernbane, der skal fortælle om jernbanens historie for Viborg og omegn. Den er ved at bygge nede i den gamle banegårdsbygning. Jeg har søgt nogle fonde og noget støtte til materialerne, for det er ret dyrt at lave sådan noget der. Det er jeg lige gået i gang med. Kan motorveje det samme som jernbanen kunne i gamle dage? Altså få områder til at vækste? Ja, det er der jo ikke nogen tvivl om, fordi så meget trafik er blevet
kanaliseret derover, og vi har jo slet ikke de jernbanenet længere, som man havde engang. Det var jo faktisk, altså det var jo både til Ålestrup og Hobro, og hvad ved jeg, der kørte jo et godstog til Hobro hver eneste dag, mellem Ålestrup og Hobro over Viborg hver eneste dag. Det kørte kl. 17.54 ned fra banegården. Det eksisterer jo ikke mere, og det handler jo om, at trafikken er jo kommet over på nogle... godstrafikken er kommet over på andre, og vi har nedlagt jernbaner i stedet for at udbygge dem, og det tror jeg, at det er jo så sådan noget, man i dag fortryder. Ligesom man fortryder, at man nedlagde sporvognene i mange byer, og derfor har bygget sporvogne i rigtig mange europæiske byer i dag, og vi har bygget en letbane i Aarhus, men ret beset, så var det jo, fordi vi i vores enfoldighed, eller rettere, man levede jo bare i den tro, at få det hele over på bus og så videre, det er jo lige meget, fordi det er jo mere fleksibelt end det, der er på skinner. Ja. Det har bare en pris, at vi i dag har nogle veje, som jo ikke kan holde til, at der kører så mange biler på dem. Hvad er den allerfedeste enkelte ting ved hele den der fascination? Er der et enkelt skilt? Er der et sporskifte? Er der sådan en enkelt ting, du tænker, det er satme det fedeste ved tog, det der? Ja, det er et lokomotiv, der hedder E103, som faktisk ligner et marcipanbrød. Okay. Som jeg synes er så flot. Og hvorfor er jeg så vild med det tog? Det er, fordi det minder mig om min barndom. Okay. Og en svunden barndom fra Tyskland, hvor jeg jo lavede modeltog sammen med min morfar, og fordi han gik så meget op i det, så kom jeg også bare til, at jeg blev bare smittet af hans begejstring, og kom til at gå lige så meget op i det. Og vi var ude at se på tog, og vi stod op 4:30 om morgenen for at komme ud og se på det første tog, og de boede så også i et sted helt nede ved den schweiziske grænse, hvor lige op ad en banegård, hvor der kørte masser af tog, og altså, det var tog, når jeg var på ferie. Og jeg tror, de fleste af os, vi kender den der følelse af, at det der sådan virkelig kan bringe dig tilbage, det kan være en duft, det kan være et eller andet, det kan være, når du ser et eller andet, så får du bare sådan en helt bestemt følelse inde i dig, og det er det, jeg gør, når jeg har med tog at gøre, og når jeg ser det der lokomotiv. Er du hvis du selv skal sige det, en regelrytter eller en rebel? Ja, jo ubetinget det sidste, nok lidt mindre i dag, men regelrytter. Altså jeg plejer, nu er jeg jo fodbolddommer, og i fodboldloven, der er der 17 paragrafer, som du skal forholde dig til. Paragraf 12, den er meget lang, for den handler om alle de der frispark, der kan begås osv. Men den vigtigste paragraf for mig, det er den, jeg kalder paragraf 18. Og det er jo den sunde fornuft, at du prøver at lede ud fra det, der sker, og ikke ud fra en specifik regelhåndbog, fordi min opgave er jo at sørge for, at dem, der spiller fodbold, får den bedst mulige kamp ud af det. Og nogle gange lykkes det, andre gange lykkes det ikke, men det er vel et meget godt billede på, at jeg ikke er ren rytter. Jeg tror, vi er ved at være færdige, men jeg har den der flue. Jeg har et enkelt spørgsmål her til sidst, som måske har lidt med det at gøre. Har du nogensinde underskrevet et officielt EU-dokument med Master of the Universe? Ja. Hvorfor fanden gør man det? Det gjorde jeg, fordi det var en protest. Okay. Det var en protest imod, at lige pludselig så kom der et regelsæt, det var sådan noget venstrefløjen lige pludselig gik voldsomt op i, at vi skulle i sådan gennemsigtighedens navn, så skulle vi ikke alene fortælle, hvad vores sidste job havde været, og hvad vores løn havde været, men også hvilket job og hvilken løn man havde fået 5-8 år tilbage i tiden. Okay. Og så sad jeg jo og skulle udfylde den liste, og hvis ikke jeg udfyldte den liste, så kunne jeg ikke få lov til at udføre mit job som europaparlamentariker. Og jeg var faktisk så vred over det, fordi jeg er jo valgt af den danske befolkning til på det tidspunkt med 120.000 stemmer til at varetage deres interesser. Jeg er ikke ansat af Europaparlamentet. Det er en helt forkert
præmis. Så jeg skrev det der dokument, og så blev jeg spurgt om, hvad var så dit job for 5 år siden? Og så skrev jeg bare, Master of the Universe, og så skrev jeg et fuldstændig absurd beløb. Altså, jeg tror, jeg skrev 3.000 billioner eller sådan noget, jeg tjente om året på det, så enhver kunne se, at det var en joke, men det var bare en humoristisk protest, og det var der eddermame mange, der var sure over dernede, men jeg mente, altså det er jo min måde at protestere på, det er ved at prøve at putte noget humor ind, så alle folk burde kunne se, at det var humor, men de blev sgu ret sure, og jeg mener stadigvæk, det er forkert, at du kan ikke i et parlament komme og gøre dig til dommer over vælgernes afgørelse, og begynde at sætte ansættelsesregler op, som man gør i Europaparlamentet i alt for stor grad. Det har ikke noget med demokrati at gøre. Nej. Hvornår har du sidst brugt den der provokation som et middel til at opnå et eller andet? Og komme igennem et eller andet, eller få folk til at lytte? Jamen, det tror jeg bare er en dybtliggende ting i mig. Så du gør det hver dag? Jamen, altså. Nej, det har ikke noget at gøre med, jeg har ikke noget behov for at provokere, men jeg har behov for at bruge humoren. Og det bruger jeg også ude på fodboldbanen. Altså, hvor jeg også kan prøve at bruge humoren, og nogen opfatter det så en gang imellem som provokerende, men andre gange så bliver det jo også afvæbnende. Og der er sådan et tysk udtryk, der hedder, man muss ja nicht alles auf der Goldwaage liegen. Altså, man skal ikke lægge alt på en guldvogn. Jeg har det så svært med folk, der sådan tager hvert eneste ord og bogstaveligt i det, man siger. Fordi det har du jo, har vi jo alle sammen oplevet på Facebook. Du kan prøve at sige et eller andet sjov, og så er der sådan en eller anden, nej, hvordan kan du skrive det? Og sådan noget, og man tænker bare, jamen, prøv nu, der sidder 2 mænd på en tømmerflåde. Det er en abstraktion. Prøv nu for fanden at få skulderen ned og slappe lidt af, og så prøv at se, at der måske ligger noget i det, som kan være humoristisk. Du behøver ikke at tage alting ned, som skulle det ligge på en guldvogn. Med alt det, du har sagt her i den her podcast, kan du så stadigvæk ikke forstå, hvorfor du aldrig er blevet inviteret ind i mit radioprogram, da jeg lavede radio? Jo, det var meget kontrolleret, og det var meget, altså, det var meget stringent. Det var super meget, kontrolleret. I var meget stringent. I var gennemført kontrolleret. Ja. Hvordan ser resten af 2024 ud for dig? Det ved jeg faktisk ikke helt endnu. Jeg har nogle projekter i støbeskeen på dommersiden, som er relativt store, og jeg sidder også som jeg er jo formand for, nej, det hedder det ikke, det hedder forperson, fortæller man mig. Forperson for Spilsted Paletten. Men du er en mand, ikke? Det må man godt. Men jeg må ikke kalde mig formand. Nej. Jeg må kalde mig bestyrelsesleder eller forperson, og så vil jeg blive bestyrelsesleder, det vil jeg heller have. Men det var et... Ja. Der er den. Ja. På bestyrelsesniveau i Paletten. Ja. Og der står vi jo med nogle rimelig store udfordringer, fordi Paletten i forsommeren mistede sin status som regional spillested, og der har vi nogle forretningsudviklingsopgaver, som både skal besluttes, men også implementeres efterfølgende, og det kommer til at bruge en hel del kræfter på, og så skal jeg have lavet den der skide togbane ned på banegården færdig, så jeg har ret mange ting at se til, men det er sikkert noget. Det er sikkert noget, man kommer til at høre en del mere til. Også det på dommerområdet, fordi det er også noget, der vedrører Viborg. Men jeg skal lige have det sparket helt i mål, inden jeg begynder at løfte sløret for det. En lille teaser. Jens, tusind tak, fordi du gad at være med her i min podcast. Tak fordi jeg måtte. Og skål og held og lykke med alle dine... Når man ikke kan være med i Fed Fredag, så kan man da være med i din podcast.
med 30 års forsinkelse. Det er et lille plaster på såret. Lille.